At sælge og servicere ure og smykker for nogle af verdens mest eksklusive mærker kræver en specialviden, passion og øje for de mindste detaljer. Samtidig stiller både producenter og kunder krav om et topprofessionelt værksted, der ikke går på kompromis med hverken kvalitet eller service. Størstedelen af hverdagen her i værkstedet består jo i at lave hovedeftersyn på armbåndsur. Det er jo sådan, at armbåndsur skal have et service hver cirka 5. år i forhold til de anvisninger, som fabrikken giver. For at have et stabilt, velfungerende ur, så skal man have det serviceret med i jævn mellemrum. Klarlund har et af verdens mest kompetente værksteder, der på mange måder er på niveau med de værksteder, som de førende schweiziske urmærker selv råder over. De standarder, som fabrikkerne de arbejder med, de overføres til vores topmoderne værksted. Og de har simpelthen et system, hvor de kommer og gennemgår vores værksted for vores værktøj, vores efteruddannelse, vores tekniske specifikationer. At værkstedet i dag er så anerkendt, skyldes i høj grad Poul Klarlund selv, der var uddannet urmager. Han udførte selv service af ure og var fascineret af magien og de små detaljer i det mekaniske ur. Fascinationen og det dybe faglige niveau afspejler sig i det højt kvalificerede og anerkendte værksted i dag. Det, der så sker i begyndelsen af 50'erne, Klarlund bliver for det første, kan man sige, fornyet med en rigtig, rigtig vigtig medarbejder, som kommer til i begyndelsen af 50'erne, det er Poul Rull. Og han er i virkeligheden måske den vigtigste person, som ud over grundlæggeren har været i virksomheden, fordi han formår også på baggrund af Klarlunds idéer at se ud over den, kan man sige, ramme, man arbejder i normalt, og se potentiale for eksempel i mærket Rolex. Da værkstedet i midten af 70'erne blev Rolex-certificeret, startede Klarlund en målrettet oprustning, der tog fart op igennem 80'erne, med den nuværende værkstedschef Lars Rasmussen som en særdeles kompetent og ihærdig del af processen. Jeg har altid været meget fascineret af småting og teknik, og fik et job som pydreng hos Nuremager, som så guidede mig videre ind i hele det her, den her forunderlige verden, som jeg blev meget grebet af meget hurtigt. Værkstedet har gennem tiden kunne fejre en række faglige sejre. Blandt andet blev det et af de første 3 Panerai-certificerede urværksteder i verden, og dermed specialister i at servicere Panerai-ure. Vi havde en kunde, som kom med et Panerai-ur, som han havde fundet i Egypten hos en maskandiser. Og det her ur, det var i meget, meget dårlig forfatning. Balancen var ødelagt. Det er det regulerende organ, og det er mest følsomme. Der formåede vi over en længere periode at rekonstruere det her ur, så det kom til at fungere igen. Uret var fra 1945 og kom sidenhen på auktionen og blev solgt for omkring 700.000, så det var en stor oplevelse for lov til at være med til at renovere det her helt fra nul af. Medarbejdernes viden bliver løbende opkvalificeret gennem specialforløb på producenternes egne højt specialiserede værksteder i Schweiz. Og på den måde sikrer Klarlund, at medarbejderne altid har den nyeste viden og indsigt i både ure og smykker. Smykkerne i Klarlund Regi har en stor betydning. Det er, at Poul Klarlund startede jo Klarlund som juveler, så egentlig er det startet med smykkerne, og så er urene kommet til senere også. Smykker fuldender en kvindes påklædning til hverdag og fest. Manchetknapper er den elegante detalje, som alle mænd kan bære. Lige siden den første butik blev grundlagt, er eksklusive smykker blevet skabt på bestilling, og Østergadebutikkens stueetage er helliget smykkernes verden. Her er der fokus på luksus og ekstravagance. Det, der er så fantastisk med smykker, det er jo noget, der kan gå fra, at når man ser råmateriale, der blev skabt for millioner af år siden, komme til at blive en fantastisk ædelsten, der kan indfattes i et fint smykke, der man kan få ved særlige lejligheder og også give videre til sine børn. Det er en fin ting. Et smykke er en kærlighedsgave, der tilfredsstiller vores længsel efter skønhed. Og som små kunstværker fyldt med magi og poesi, adlyder juveler kun deres helt egne love. Klarlunds kærlighedsaffære med smykkerne begyndte for mere end 65 år siden, og er stadig intakt. Vi er en virksomhed, der består af passionerede medarbejdere.
Det er folk, som rent faktisk er, fordi de har lyst til at være her. Det er folk, som synes, deres fag er spændende. Det er folk, som synes, det er dybt spændende at interessere sig med mekaniske ure, med smukke smykker, med perler. Og de finder en stor glæde i at kommunikere og fortælle de her ting til mennesker, der kommer ind og har lyst til at opleve dem. Hvis man skal være her hos Klarlund, så er man nok nødt til at være meget passioneret, fordi der kræves rigtig, rigtig meget af de medarbejdere, som sidder i mit værksted her. Fascinationen af smykker for mig startede meget tidligt. Allerede når jeg var lille og startede jeg rode i min mors smykkeskrin. Og da jeg fandt perler og diamanter og så videre. Så det var nok der, det startede for mig. Det vi prøver at finde, det er selvfølgelig, man kan sige, sammenhængen mellem passionen og den faglige viden. Men aller vigtigst er nok, at man har personligheden med sig. For at fuldende den helt igennem unikke oplevelse, som smykkeelskere og ureentusiaster får hos Klarlund, er alle ansatte optaget af at give kunderne en service, som strækker sig ud over det sædvanlige. Den oplevelse, man skal have, når man kommer ind til Klarlund, det er en personlig og nærværende oplevelse. Det skal være en kvalitetsoplevelse. Man skal føle, at man er i centrum. Kulturen i virksomheden er båret af et stærkt og tæt samarbejde mellem medarbejderne. Det påvirker både den daglige trivsel og kan samtidig mærkes af kunderne,